et par år efter, så havde de der piger jo fundet nogle lidt ældre fyre. Og det var vel Guds straf, kan man sige. Og så var der sådan et sjovt ting, når man så var færdig, så gik man ligesom hjem på den der villavej, også tre drenge sammen. Og så skulle man levere beviset. Ens fingre skulle se ud, som om man havde været for længe i svømmehallen. Og de andre, de kiggede på undersøgte meget og snusede til. Og så, ja, det var god nok, og så var det godkendt. Og det var jo bare sex og kærlighed og lige at prøve alt muligt. Og, men det var lidt svært, når man stadigvæk gik rundt med det der bamsefyldte bukser. Og det var heller ikke til at finde ud af de der piger, der alligevel, man blev sådan i tvivl om det der, hvad det egentlig betød, når man sad. Og så, som 12-13 år, så tog jeg ligesom for første gang i mit liv den beslutning, der hedder cølibat. Ingen piger. Ikke noget. Og så alligevel var ligesom det der substrat, der begyndte at virke lidt. Noget skulle der ske, og det blev så hjemme på køkkengulvet. Og det blev en sommerformiddag. Det er jo altid sommer, når man er barn, ikke? Og sne om vinteren, og det er jo løgn. Men ja, så husker man nok. Når man så skal huske alt muligt, der er måske også lidt af det her, der er løgn. Det kan jeg, men jeg mener at vide, at en del af det er rigtigt. Og det var sådan nogle korkfliser, sådan korkgulv på køkkengulvet, og så havde jeg lak henover. Tyk, god, giftig lak dengang. Ikke noget mere. Det var noget, der kunne holde. Og så og ligge derpå sammen på korkgulvet, og min mor, hun var over at få i sådan en salon i villakvarteret og få farvet sit hår lilla, så hun lignede. Så hun lignede alle de andre damer i kvarteret, som min far sagde. Og så lå hun der, og det var sådan, og helt, og den der substrat, den virkede bedre og bedre. Og det var jo sammen med min daværende partner, hed jo Nilfisk. Støvsel. Og det kan måske virke besøgt, det ved jeg. Når man ringer og snakker med dem ude på Nilfisk, så siger de, at vi kender mange historier. Men vi vil fandme ikke sponsorere det der perverse show, du laver. Det ved jeg. Men det gør de. Og det var jo sådan på en måde, det var jo noget med, at jeg var blevet lidt bange for, man ville jo ikke gøre nogen ondt som dreng. Og det der med pigerne, man var lidt bange for det. Ligesom. Og så var det sådan noget med at prøve lidt selv, ikke? Og få lidt fred og ro. Og så hvis det blev lidt for vildt, så kunne man jo bare slå for knappen. Det var godt. Og så kunne man ligesom også tænde igen bare, og så var det der med det samme. Og sådan var det ikke lige med piger, det var sådan mere. Så det var sådan en tryg ting at ligge der, og den kunne godt være en støvsugerslange dengang. Det kunne godt. Det var ligesom ret i sådan en cølibatperiode. Senere hen skifter nogle mænd jo sådan nogle støvsuger med forskellige andre aggregater og maskiner. Det har jeg jo ikke prøvet nu, men altså dengang var det sgu meget rart og trygt, og så sker det jo det der. Og så er man jo helt... Og så må man gå hen og tage telefonen og sige Rosa 6880 og ringe til Bjørn. Og så siger jeg kan også! Og det var sådan en dejlig ting at kunne også, ikke? For man ville jo gerne være ligesom alle andre. Og så kunne man gå ud og lege og slappe af. Og have et almindeligt forhold til piger og læse og sådan. Og så gik jeg sådan derover, og jeg gik og lege og slappe af. Og så blev jeg alligevel på en eller anden måde kæreste med en pige. Og så vi begyndte at gå sådan en afghanerpelse. Og så når det var regnvejr, så stank de af helvede til. Så var det billige urinsyre og gavn. Og det gik også. Og så begyndte han håret vokse lidt ud, og bukser og grønne klæder, og så blev det pige ved siden vidt i, og man kunne ikke se, hvem der var bange. Og hvis ens bedstefar sagde det, så blev man pisse rasende på det reaktionære røvhul. Det var sådan, man gik sådan rundt og var kærester, og så var han dog med hjem og sove. Og min far, den første gang, jeg havde kæresten der med hjem og sove, så kom han sådan ud om morgenen, og så gik han hen og gav mig en ordentlig på skulderen, og så sagde han, du ved jo godt, hvad det drejer sig om, ikke? Det var den seksuelle ting, jeg fik. Og det er jeg glad for. Altså min mor, hun havde en ubehagelig tendens til at sidde og tvære og føle sig og høre noget her. Og det er jeg sådan set også glad for. Altså hun gjorde. Men vi var sådan, de var så, mine forældre havde stadigvæk det der trick, at de kunne finde på at tage på weekend alene uden børn.
Og der var, de gjorde stadigvæk, det var lidt ulækkert, for nu er de blevet gamle, men de gjorde stadigvæk sådan, at man hørte godt nogle gange på sommerferien, og så kunne man stadigvæk høre det der med, at de var syge nu. Ikke? Men nu var de så taget væk fra sig selv på weekend, og så havde vi fået lov til at være der alene derhjemme, og så kunne man jo gøre det aller frækkeste, man kunne gøre, det var at sove i ens forældres dobbeltseng med sin kæreste. Ikke? Det var, og vi var jo sammen sådan på forskellige vis. Det var altid noget, man skulle ikke blive gravid af det. Og den der weekend, der lærte jeg ligesom for første gang, der prøvede jeg at være sammen med en pige på en anden måde, i en anden ende, kan man sige. Det var rigtig godt. Det var noget andet, det der. Jeg begyndte sådan at... Og det var mørkt og dybt på, og hun kunne sgu godt lide det. Det var der ingen tvivl om. Og så sådan, og det var sådan... Og så kom jeg der, og så kan jeg huske... sådan, man kunne ikke se til, og så pludselig så kan jeg huske det der stod i de der pornoblade, og det plaskede ud af. Det stod der til de der pornoblade. Også på tysk, und das plaschig da von Sie. Så tænkte jeg, den er sgu god nok, det gør det også. Og det var jo skide godt, det var ligesom i bladene så. Og det var også trygt og godt. Så var jeg ligesom færdig, så skulle jeg lige ud på badeværelset, så går jeg ud, og mørke ud i badeværelset, så tænder lyset og ser mig selv i spejlet. Det var hårdt. Første gang, at jeg begyndte at blive opmærksom på, at det kunne stikke i hjertet af skræk, for jeg var død af skræk. Så jeg kiggede, og jeg var fuldstændig rød i hovedet og spejlet. Og blødde jo i hovedet, og jeg kunne slet ikke se mine øjne, sådan det. Og det var sådan helt alene, og der var ikke nogen at dele den der oplevelse med mig selv. Og så ligesom, så satte man sig ned på toiletkanten og så slappede lidt af og så og begyndte at vende sig til det der, og så var det noget med at prøve at vaske sig, og så tænkte man ligesom, at hun kunne da godt have sagt noget, men det vidste hun da måske ikke, og man snakkede jo faktisk ikke sammen, vel, det gjorde man. Så det var sådan, og så var det ligesom, så vendte man, så tænkte jeg, nå, ja, det kan det godt være, og det var meget dejligt, og sidenhen kan jeg huske, at jeg læste sådan en Hells Angels-roman, hvor man kunne læse, at det allermest mandfolkeagtige, som Hells Angels skulle gøre, det var at gøre det samme, som jeg havde gjort som 13-årig. Der er sgu ikke meget mandfolk over det, det er helt sikkert. Det gik sådan set godt et stykke tid. Og så, når man går rundt med det her lange hår, det der afghanerpelse dengang, så vidste man, at man skulle ikke konfirmeres, man skulle ikke have studenterhue, og man skulle heller ikke være soldat. Men jeg kunne faktisk godt lide sådan at skyde, jeg havde et luftgevær, og så slog man af sigtet og kigger sigtet, og så skød man sådan en rosnolke, og så faldt den ned, og så begyndte man at græde. Og jeg ved på gået på jagt med min far, for jeg var så meget, så jeg ville godt prøve alligevel at have sådan noget med et maskingevær, ikke? Og med M75 i hæren. Man kan godt prøve rigtigt. Så da der blev mulighed for det, så kom jeg i erhvervspraktik i militæret, og det blev altså til marinen. Og min far og mor, de var fandme glade for det der billede, der kom hjem, for vi fik jo uniform på, og det lange hår, det kom op under huden, og vi stod der pludselig, og det synes de var skide sjovt, de drillede sådan en moment, så se mig, ser du sød ud, og sådan, altså, men det var meget godt, og vi fik også der til det der, og der var en skydeinstruktør, han hed Leo, og han var skide sød og dygtig, og hjalp alle os drenge med det der, og så om aftenen, så var der afslutningsfest den torsdag aften, man sov dernede fire nætter, og så drak vi noget risvin, og røg noget pot, og så faldt vi ligesom i søvn, formen på op i den der køjseng. Og så om natten, så vågnede jeg op ved, at det gjorde ganske forfærdeligt ondt i numsen. Og så vågnede jeg ligesom dernede i stemmesfortet, og så vender jeg mig om, så der ligger Leo. Hej Leo, kom så. Og jeg har aldrig nogensinde prøvet sådan noget med noget, med noget og noget med numsen, og ja, der var måske en enkelt. Med hende der, den frække kusine der. Der var noget med termometer og noget med tandpasta på. Og det var egentlig meget sjovt. Men det her, det var sgu ikke ligesom, det var lidt mere voldsomt med termometer. Men det var nu ikke det værste. Det værste, det var faktisk det udtryk, han havde i ansigtet. At se sådan en mand, der havde sådan et nydelsesfuldt udtryk. Sådan. Det var forfærdeligt. Det har jeg aldrig set på en mand. Og tænkte, det, sådan kunne man slet ikke se ud, mine far og mine kammerater. Så jeg ville sige, jeg skal lige ud og tisse. Og så hoppede jeg ned af sengen og køjesengen og gik ud og tissede. Og derude, hvor man tissede, der hentede jeg mit tøj. Og så skyndte jeg mig ned til min cykel, og så cyklede jeg den nat hjem fra Stevnsfortet til Roskilde. Og
så var det glemt. Færdig. Og så fik jeg ligesom en anden militær en. Det var sådan noget, også en pels. Det var sådan noget fra Sverige, militært overskudslæres. De var hvide, bomuld udvendigt. De blev hurtigt møgbeskidte. Sådan nogle store forskelskrav. Man kunne slå helt op. Man kunne rigtig gemme sig. Og det var meget rart, og det stank også af helvede. Og ens kæreste havde det samme. Og store tørklæder fik man, og træskostøvler og arbejdsbukser. Så nogle uger her, og gik med sådan nogle skilte op til demonstrationer. Bare for en demonstration er vi til, hvorfor hvad er det, man skal støtte? Det var bare de spændende piger, og det var sådan mange sender. Og så var der også, når man begyndte at gå til fester på et gymnasium, og jeg var sådan lidt fra boghandler dum til gymnasiet. Men jeg havde lært at danse langer hos en veninde, det skulle man nemlig kunne stadigvæk, og så diskutere politik. Så det var sådan, jeg havde lært at langer diskutere politik op på gymnasiet sammenkasten. Og så var vi til fest, og så alle sammen havde de samme pelsører. De unge mennesker skulle kende. Den er fra i dag, de unge mennesker er begyndt at bo med det igen. Det er jo uhyggeligt, når man pludselig bliver så gammel, så ens børn vokser sig så store, og så går de det samme tøj, som jeg havde på, da jeg var ung. Så var man jo ligesom erkendt, at man måske er ved at være voksen, eller burde være det. Men vi stod der, og vi var i hvert fald ikke voksne, men vi ville gerne være der. Vi stod og kiggede og diskuterede politik. Og så ind på scenen kom der fire kvinder, som det hed. Fire kvinder i træskostøvler, arbejdsmækbukser, med sådan overalls og elektriske guitarer forvrænger på dagen. Og når det rigtig gik hårdt til sig, så tog de t-shirten af indenunder, så man kunne se sådan lidt, når man stod drengene siden til. Så det. Og det drenge, der var to frontfigurer, en lyshåret pige og en mørk. En mørkhåret pige og en lyshåret. Jeg holdt på hende den lyshåret. Ligesom man stod der i biografen, man havde siddet og holdt på de der da-da-da-da-da, jeg tager hende i midten, jeg tager hende der. Der gjorde vi også en altid. Og der var de her to piger, jeg holdt på hende den lyshåret. Jeg var helt fint med hende. Og hun spillede, du er en dejlig dreng og smuk og dejlig. Og det var sådan lidt generet samtidig. Så jeg sagde, ja, vi kommer altså over fra Aarhus. Jeg ved ikke, om I kan forstå, hvad vi siger. Og vi kunne sgu godt forstå det hele, ikke? Altså drengene. Og jeg holdt virkelig på hende der, Anne Linde, ikke? Og man vidste jo ikke bedre, vel? Og det gjorde man jo på mange måder, ikke med mange ting. Jeg troede for eksempel, at mig og min kæreste, vi skulle flytte ind i sådan en lille lejlighed, eller sådan en klubværelse, som min onkel havde skaffet til os. Så du skulle vi sådan bo og være en lille familie. Men det skulle vi ikke. Vi skulle flytte i kollektivet på landet. Det havde hun fundet ud af. Og så det gjorde, det var også meget godt. Der var sådan 6-8 mennesker, der gjorde de store og islind og brumse og langt hår. Og gik rundt på sådan en gammel udlejet landejendom, som en eller anden bundmand, han ikke kunne bruge til noget med. Så lejede han ud til overpris. Og så gik man der med sådan 2 tynder land med grøntsager, man gik og stod ihjel. Og så havde man forsøgt at lave nogle solfanger og vindenergi, og det virkede aldrig en skid. Og så købte man en gris, en økologisk gris, som man skulle ligesom, og så gik den, og man kunne aldrig til, sådan ligesom, man nævnede ikke at slagte den, og til sidst blev den kørt over af en foderstofflaske. Men det var sgu meget godt alligevel. Det er nemt, at det var sjovt, men det var sjovt faktisk, og hyggeligt, og det er ligesom, at vi spejderlejre, og man holdt sådan op der lidt på højskole, og man lå sådan og sov sammen i fælles soverum, og der var ikke noget med i noget. Det var bare at sove sammen, og hyggeligt og rart, men man var lige flyttet hjem fra ens far og mor, og hvad fanden er de borgerlige svin og røvhuller, men man var så glad for, og lige så glad, sådan, når man var flyttet hjem fra, lige så glad var man at komme hjem på weekend og få noget ordentligt mad, ikke? Og så lå man det der fælles soverum, men når man så ikke skulle sove, og man havde en kæreste, så havde man nogle andre rum, så gik man ind i et såkaldt funktionsrum. Det var sådan et lille rum, sådan et soveværelse eller. Og det var altid hvidt, det var alting dengang. Man klaskede bare hvid maling op. Og det var sådan en maling, man kunne æde, til gengæld så dækkede det ikke skid. Og så var der sådan en plakat med Marx og Lenin og Engels og Rommels og Hyppels og Hyppels. Og så det var sådan en sort skæg og nogle ældre herrer, der lå og kiggede ned, når man lå på den der skubgummi madras på de der ølkasser. Og de stod sådan og holdt øje. Og det kunne vi på, det synes vi var trygt og rart og meget moderne. Og så lå man på den der madras, og så var der en arkitektlampe, og den var garanteret orange. Og så var der et stort vækkeur fra Rumænien eller Kina, der ikke virkede, så der gik upræcist, men det var jo købt i en solidaritetsforretning, og det var også godt nok, det synes jeg. Og så var der en køkkenrulle. Ja. Man var jo praktisk indstillet, ikke? Og det var sådan en køkkenrulle også. Og så lå man det med sin kæreste, og ligesom skulle ligesom noget, og så siger hun, jeg vil godt sove. Og så siger hun, det vil jeg da også godt. Det passer jo ikke, det kan jeg jo mærke, siger hun så. Og så bliver hun sådan.
Og så siger man, nogle gange så bliver den bare sådan af sig selv. Men det gør den. Men det er ikke noget, fordi jeg har specielt lyst. Det gør den bare også op på arbejde. Og det kender vi mænd jo. Vi har den der lille del af vores anatomi, eller større, eller, men altså, som har sit eget liv gang med. Og nogle gange så løber den rundt for sig selv, og så prøver man at hænge på, og... Og nogle gange, så forsøger man fandme at lade være at hænge på, ikke? Så prøver man, lad mig holde op, og så bliver man på. Men det er ligesom, og det, hvis man sidder til biologi og har fået ny biologilærer, vikar, der kommer og underviser, og så siger hun pludselig, Peter, du skal op til tavlen, så... Sådan, ja, og det prøver man så lige at forklare, så siger hun, ja, det synes hun også er meget problematisk. Og hun havde også fundet ud af, at hun i virkeligheden synes, at det var sådan en mærkelig ting, og sådan en aggressivitet, der lå i det der. Og hun havde også fundet ud af, at hun i virkeligheden havde fortrængt en masse afsky for den slags i det hele taget. Det havde de også fundet ud af nede på mødet. Nå, siger hun, ja, og det var jo det sjove dengang, det var, at... Først så var man ligesom sammen med pigerne og flyttede ind og slog grøntsager ihjel og grisen sammen og sådan noget. Og så på et tidspunkt, så begyndte de at gøre nogle ting, uden at der måtte komme mænd med. Og vi mænd, vi vidste jo, mænd, er vi mænd? Og det hedder mænd! Og vi var 19 år, forstod du? Og der måtte ikke komme mænd med. Og det synes vi på en måde var i orden. Det synes vi, nå, så måtte de godt. Og, det var, og så gik vi rundt derhjemme og sad og kede os og læste Anders And og Tim. Og begyndte sådan at blive sådan en handsjov. Hvad må det nu lave? Og så savnede vi dem bare og håbede bare på, at de snart kom hjem, ikke, pigerne? Men de gik til møde, og de snakker mange spændende ting. Og de havde snakket om, at de havde... at det var aggressivitet, og det var ikke så godt, og så har de fundet ud af, og så siger hun, ja, det er jo også derfor, at jeg ikke kan finde ud af bare at kalde den ved sit navn, ikke? Og så siger, det gør da ikke noget, altså vi havde de der kælenavn, min hed Pingo, og hendes hed Fru Jensen. Og det var rart, altså, ja, det var jo rart, hvis man kan jo ikke sige som dreng, man kan ikke sige de der ord, der står i bladet, kuk og svans, og man har fået ødelagt det der helt længe. Så det var da meget rart at sige sådan nogle andre navne. Jeg synes, Pingo, der var da bedre end min kammerat, hans kæreste havde kaldt hans for Folmer. Jeg synes, det var godt. Og jeg kender sgu da mange par, som gennem et langt liv igennem, de kan undgå overhovedet at nævne det. Sådan en stor omvej kan de komme til at være fuldstændig ved at tale om det. Men det er jo meget rart, at en gang man skal jo tale om det, så der var jeg glad for de der kælenavne. Men min kæreste, hun synes, det var ideologisk forkert. Og de her øvelser, de der kvinderne på det der møde i at betitle deres eget kønsorgan. Og så havde de siddet sådan 6 kvinder og øvelser i at sige, kusser! Og så vi, og vi drenge, vi savnede dem jo lidt, og vi kunne jo godt grine lidt af den der tanke, de sad og sagde, kusser! Og jeg skal ikke sige, at der ikke lå en vist element af hævn i det også. Det var sådan, at jeg stadigvæk føler lidt hævn, jeg fortæller. Men det er nu, hvad det er. Det var sgu helt i orden. De har så siddet og øvet sig, og de har fundet på mange ting. Blandt andet havde de den aften fundet på, at de skulle prøve på at være sammen med deres kærester, kvinderne. Skulle prøve på at være sammen med deres mandlige kærester, uden penetration. Pinde var for noget, simpelthen. Og var skide bange for ikke at vide, hvad det var. Og det vidste, ja, uden at komme Pingo ind i fru Jensen, selvfølgelig, ikke? Nå, men det kan vi da godt, siger man så også. Man vil jo bare så gerne være sammen, når man sådan er, og dreng, og også når man er kærester. Og nogle gange selv ligegyldigt, hvad fanden, ikke? Bare det der at ligge over på hinanden, det er skønt. Den behøver ikke noget som helst. Bare ligge over på at slikke hinanden lidt i hovedet, og sådan lade det varme sådan sammen. Men så skulle man gøre noget andet, havde de fået noget. Man skulle give hinanden, det kunne man ikke sige, altså okay, det kunne man ikke sige, på den måde. Og så siger altså på en anden måde. Og så siger jeg, det kan vi da godt. Og så kaster man sig ind til, og siger, jamen jeg kan jo ikke forholde mig til Pingo, så hvad skal jeg så? Jeg siger, det gør ikke noget. Altså jeg kan jo klare den selv. Jeg kan godt lide at kysse fru Jensen, siger jeg, og det kunne jeg godt. Og så går man ligesom i gang og siger, åh, hvor er jeg stolt af dig. Og så tænker hun, nej, det er alligevel forkert, fordi så får du ikke noget, og så får jeg jo. Åh, her siger hun, skal vi ikke tage en kop te? Nu er jeg lige også vågen. Og det var jo sådan en speciel tid, og nemt at lave sjov med, og alligevel, og det var ikke så sjovt, og alligevel var det også måske sjovt. Men vi drenge, vi synes faktisk, og mænd, vi synes, det var godt nok. Vi ville sgu egentlig gerne være lesbiske, altså sådan. Så kunne man også være med til alt det der, og vi så de læste de romaner og identificerede os med den kvindelige lesbiske hovedperson. Det blev sådan moderne, at kvinder skrev sådan ret kontant om sex. Og det var sådan, det var bedre end pornobladene, for det var frækt, men det var alligevel noget andet. Så vi var sådan ret vilde med det der fuldt med. Men der var jo ikke noget med Pingo og fru Jensen i lang tid. Og så alligevel så begyndte de her blade at dukke op igen. Så pludselig så var der nogle blade, nogle drenge havde fundet et eller andet. Nogen havde fundet et blade. Ja, det havde fundet sig. Men så hvor du fundet det? Det fandt man aldrig ud af, men det var nogle ordentlige store amerikanske pornoblade. Og det var ikke ligesom Dagens Varehus underkøbtøjskatalog mere. Det var sådan,
Og så sagde man alligevel næste dem, og så var der arbejdsdag i dag, og så kom kvinderne marcherende i deres store kilfærd, deres træskostyr, og sagde, se hvad vi har fundet ude i hønsehuset! Hvis er de! Og så står vi sådan tre drenge i det der kollektiv, og så var der en ting, jeg ikke kunne styre dengang. For den her plade er det at styre nu, det var styret. Men jeg fik røde ører. Og så siger hun, det er da ikke dine, vel? Og så bliver endnu mere røde ører. Og så jo, det var bare nogen, jeg havde fundet. Og så blev det noget helt, det var ikke så godt dengang, at drengen læste sådan noget. Det var slet ikke godt på det tidspunkt. Og det var så meget, nå, de sviner, du er fandme tavlig. Vi har prøvet ved alt muligt, så ligger du og går du over i hønsehuset og onanerer sig sådan en ægge pornoblade. Men nu vil vi vide, hvad det er, du onanerer til. Hvad er det for noget? Er det det der? Og så var det sådan, at jeg fik pisk, og det var det altså ikke. Så nej, simpelthen, er det hende med håndjern? Nej. Og det er sådan, altså, vis os, hvad det er, vi har ret til at vide. Og de andre drenge stiller sig op på siden af pigerne og siger, ja. Skide feje. Men jeg ved bare, at hvis ikke jeg var blevet grebet, så havde jeg også stået derovre sammen. Hvis det var en anden. Man var sådan lidt fej og bange og usikker. Og så skulle man vise, hvad det var, man var vild med. Og så siger man, det er bare sådan noget almindeligt noget. Bare for noget almindeligt noget. Vis os det så. Og så står man jo og bladrer lidt. Og det er fuldstændig kone ud. Og så prøver man at finde noget, der bare ser nogenlunde sådan. Og så siger man,